Hej alle sammen. Hej alle sammen. Velkommen til vores første video på vores kanal. Kanalen, der hedder Jon og Emil. Hvad er det, vi skal lave den her video, Emil? Vi skal lave tv-redninger. Det er nemlig rigtigt. Så for eksempel skal jeg kaste bolden, Emil skal redde den. Vi kan lige vise det meget hurtigt. Er du klar, Emil? Ja. Og vi har 5 skud hver, by the way. Sådan der nemlig. Det er sådan der, man skal gøre det. Og så kommer der nogle andre to challenges hen ad vejen. Og den sidste challenge, det eneste vi afslører ikke, hvad det er, ikke rigtig, Emil? Det eneste vi afslører er den sidste challenge. Bliver den svær, eller bliver den nem? Den bliver rigtig svær. Den bliver rigtig svær. Så, og I kan huske at skrive noget, når vi skal lave noget i kommentaren. Så har vi Emils første skud. Let's go. Emils første skud. Er du klar? Ja. Let's go. Han reddede det første. Kom, det der. Så skal vi tage Emils andet skud. Sådan der, sådan Emils andet skud. Er du klar, Emil? Ja. Let's go. Ej, det var dårligt af mig, men det var hans andet skud. Nu tager vi en tredje skud. 3, 2, 1. Hop. Hvorfor er jeg kaster så dårligt? Det var Emils tredje skud. Lad os gå ned til dens fjerde skud. Så er det Emils fjerde skud. Nu ligger han godt, okay, Emil? Ja. Det var godt. Jeg lagde den rigtig godt. Lad os have Emils femte skud. Det var den bedste redning, okay, Emil? Yes. Så tager vi Emils femte skud. Og er det ikke rigtig Emil, det bliver den bedste redning indtil videre. Kom så, han har reddet alle indtil videre. 3, 2, 1, jump. Det var dårligt af mig. Så lige ommer. Sorry, vi tager lige en ommer. Det var femte skud. Kom så. Det var ikke femte skud, men vi tager lige en ommer. Kom så. Ej, det var dårligt af mig. Vi tager lige en ommer igen. Ja, så tager vi lige en ommer igen. Nu ligger den derovre. Det der var Emils bedste redning indtil videre. Godt det der, Emil. Så er det min tur. Jons første skud. Kom så, kom den første skud. Nu redder jeg vores første skud. Forhåbentlig. Okay. Lad os se. Yes. Ja. Og det første. Kom nu. Nu tager vi andet. Jons andet skud. Kom så. Nej. Tag lige en ommer. Jeg bliver lige nødt til at tage en ommer. Vi bliver lige nødt til at tage en ommer. Igen. Ej, jeg holder for... Nej, øj. Lige fingerspidserne på. Kom nu, mand. Jons tredje skud. Kom nu, mand. Nej, jeg fik fingerspidserne på. Jons fjerde skud. Kom nu, mand. Vi skal med 4 skud. Fjerde skud. 4. Nej, jeg fik fingerspidserne på. Fingerspidserne på. Femte skud. Det var den bedste redning. Læg den derovre. Nej. Det blev den værste redning indtil videre. Så tager vi vores første challenge. Hvad er det den første challenge, Emilie? Det er at gribe bolden. Det er rigtigt. Så for eksempel, når jeg kaster den, kan den kaste til siden, gribe den sådan der til siden, mens den er oppe i luften. Ellers skal man bare gribe den i midten, uden at kaste sig. Han må gøre lige, hvad han vil. Eller man kan også kaste sig i midten, lige med det samme. Så vi ser lige, hvordan man gør. Er du klar, Emil? Ja. Sådan der gør man. Så nu tager vi Emils første skud. Det er Emils første skud. Er du klar, Emil? Ja. Køb. Ej. Pis os. Emils andet skud. Ej, det var dårligt af mig, men det tæller. Han fik den til sidst, så det tæller. Det er Emils tredje skud nu. Så er Emils tredje skud. Kom så. Er du klar, Emil? Ja. Det der var en perfekt tredje skud. Har det været det bedste indtil videre. Kom nu. Så er det Emils fjerde skud. Er du klar, Emil? Ikke fedt den fjerde. Han redder den med dårligt kastet af mig. Lad os se femte skud. Så var Emils bedste redning. Nu bliver det din bedste redning. Femte skud. Kom så. 3, 2, 1, go. Det var det. Det var 2 bedste. Det tredje var det bedste. Kom så. Nu er det min tur. Jons første skud. Kom så. Kom så. Er du klar? Jeg er klar. Nej. Jeg er lort. Rigtig tæt på. Tæt på. Jons andet skud. Nemlig rigtigt. Er klar? Oj. Jeg greb den. Jeg greb Jon. Det tæller. Jons tredje skud. Er du klar, Jon? Jeg er klar.
Ej, Det er desværre. Jons fjerde skud. Og i den griber han. Jons femte skud. Det er den sidste skud. Jamen, hvad så redning indtil videre? Nej! Det er noget for højt for mig. Svær. Så er det challenge nummer 2. Og hvad er det, den her challenge er, Emil? Altså, jeg har måske set Kasper Schmeichel lad som om han tager det med sin ene arm, og så når han lige at tage den med sin anden arm. Så skifter han den, og det er den sværeste challenge, vi sagde nummer 2 vil være den sværeste indtil videre. Vi har ikke flere, men nu så skriv ned i kommentaren, er det ikke rigtigt, Emil? Hvad for nogle challenges vi vil se, eller videoer vi vil se næste gang? Kom så. Nu tager vi Emils første skud. Nu tager vi det første skud. Sådan, første skud, Emil. Er du klar? Ja. Ej, du greb den. Nej. Kom igen. Nu tager vi Emils andet skud. Det bliver svært, det her. Ej, det tæller. Det er det bedste, vi kan gøre. Det tæller. Tredje skud. Kom så, Emil. Vi klarer det. Så har vi Emils tredje skud. Er du klar, Emil? Ja. Ej. Nu tager vi Emils fjerde skud. Så har vi Emils femte skud. Nej, fjerde, det er rigtigt. 4. Yes. Næsten. Nu tager vi en femte skud. Så er det Emils femte og sidste skud. Er du klar, Emil? Ja. Let's go. Ej. Nu tager vi mig, lad os se, jeg kan gøre det noget bedre. Jons første skud. Kom nu. Er du klar, Jon? Jeg er klar. Ja, jeg gjorde det. Jeg gjorde det. Let's go. Jons andet skud. Kom nu. Andet skud. Ej. Det er ramt, det er sådan i det alle sammen. Jons nummer tredje skud. Det er mere rigtigt. Let's go. Ej. Jons fjerde skud. Forhåbentlig glider jeg igen. Nej. Nej. Øj. Ej. Jons femte skud. Femte skud. Lad os se, jeg kan gøre det bedre end første. Så er det lige nummer. Der tager vi lige om. Yes, sir. Du er min fejl. Det var min fejl. Det er ikke min fejl, din fejl. Ja. Jeg er klar. Okay, du var dårligere end mig. Det er, jeg kan godt kaste mig. Så er Emil, mig og Emil lavede det. Ja. Jeg synes selv, det gik, Emil. Jeg synes, det gik fint nok, men den sidste, det var meget svær. Den sidste var meget svær. Emil han fik den halv, der fik den helt. Det er svært, men så var lige... For min, hvad er dit trick til at gøre det? Så du kan lære de andre, hvordan man gør det. Altså, man skal hoppe, og så skal man sådan tage den ud, og så skal man helt ud. Min taktik, den er, hvor jeg gør det, fordi jeg ved venstre hånd med at redde. Åbenbart. Så jeg prøvede at lave... Jeg snyder med højre og så venstre. Så hvad er det, de synes er godt til kanalen i min... Du skal like og subscribe. Det er rigtigt. Og hvis I trykker på klokken, så får I notifikationer. Yes. Når vi laver nye videoer. Ja, og husk at skrive noget i kommentarer, hvad vi gør næste gang. Let's go. Peace.